I Fårevejle og København ligger en virksomhed, hvor der er plads til at tænke skæve tanker. Stelton er nomineret til DI's initiativpris. Der er højt til loftet, når nye koncepter skal udvikles, og mange bidrager med gode idéer. Steltons produkter er overraskende, nytænkende og funktionelle. Produkterne er kendetegnet ved skandinavisk design af høj kvalitet. Men det er ikke kun i hjemmet, vi finder Steltons smukke produkter. Stelton har med deres viden om design og deres erfaring inden for rotationssymmetriske former, kendt fra de klassiske termokander, udviklet en række bearbejdningsmetoder, der med fordele også kan benyttes i industriel sammenhæng. Det har resulteret i Stelton Industries. Stelton er et mønstereksempel på, hvordan en nødlidende og underskudgivende forretning kan omdannes til en stærk og velkonsolideret gazellevirksomhed ved hjælp af de rette initiativer.